Kildberg, ja. Så bliver det Otterup i weekenden. Yes. De har virkelig strammet sig anden siden sidst og fået en del folk tilbage, hvad man kan læse ud på tabellen i hvert fald. Hvad bliver det for en kamp? Jeg tror, det kommer til at minde lidt om første gang. Vi får, vi tror, det bliver nogenlunde jævnt fordelt på bolden den her gang. Vi kommer til at slås lidt om midtbanen. Og så viste de sidst, de var gode i felterne. Og det er vi også heldigvis blevet. Så en kamp om de sidste millimeter på midten, og så hård fight i felterne. Hvorfor har Otterup lige pludselig fået vendt skuden og ligger i toppen nu og vinder nogle gode kampe, tror du? Jamen, det er et hold, der ved, hvad de kan. De har to dygtige midtbanespillere, som vi så på hjemmebane, og som de andre også, hold også kan ikke genkende det til. Og så har de nogle skarpe folk. Nogle folk med noget fysik, og nogle folk, som ved, hvor målet står. Skal I gøre noget specielt for at lukke ned for den midtbane, som de render rundt med de to rigtig, rigtig dygtige spillere? Vi skal arbejde lige så hårdt, som vi gjorde de sidste kampe. Så skal vi være kloge sammen. Så skal vi nok få styr på de to. Hvordan ser truppen ud frem mod lørdagens kamp? Der er et par enkelte ændringer, men vi er stærke. Hvad bliver afgørende for jer, ud over det, du har nævnt nu? Hvad er det virkelig, der skal tippe kamp over til jeres fordel? Altså, vores skarpe angriber, han skal ramme dagen igen. Sparke ind, når han får muligheden. Men så skal vi skal være kloge som hold, og så skal vi arbejde lige så hårdt for hinanden, som vi har gjort hele sæsonen. God kamp, Gilles. Ja, tak.